Hvor er Pavillon? En Lef podcast. Fjerde sæson af historien om detektiverne Lafitte og Dupont. Med Jakob Manicus Hall som Anton Dupont og Rasmus Malling som Gilbert Lafitte. Michael Pavillon er sporløst forsvundet, og de herre detektiver Lafitte og Dupont har påtaget sig opgaven at finde ham. Efter de indledende undersøgelser synes det som om, at Pavillon lever et dobbeltliv med to koner, to hjem og børn i det ene forhold. Han har ikke mange venner, men særligt tre personer omtales, og derfor bliver de udgangspunktet for detektivernes undersøgelser. Episode 2. Ude på gaden falder sneen tæt, og stormen rusker i mennesker og biler. Trafikken er langsom, og himlen er mørkegrå. Okay, Anton, det lyder som en klassisk dobbeltliv, det der. Jeg skal lige på en cigar. Hvad fanden som du begynder at ryge cigar? Det varmer sådan lidt. Det er også pisse koldt hele tiden. Det eneste, jeg ikke bryder så meget om, det er mit overskæg. Altså, den der lugt af cigar hænger sådan lidt i mustaschen. Og Iris har også brokket sig lidt over. Det var, du skulle prøve at vaske det lidt. Det gør jeg da også. Jeg går da til den der fine barber ofte. Kun en gang om måneden. Nå, det tror du. At nu holder du jo ikke øje med, hvad jeg laver, herr detektiv. Er der en telefonboks i nærheden? Der står et telefonhus nede på det næste hjørne af ejendommen, vi står ved. Jeg går over til telefonboksen. Og så ringer jeg op. Det er omstillingen. Goddag. Det er Dupont. Hej. Det er Dupont. Det er Lis. Hej Lis. Hvem skal du tale med? Ja, jeg skal ikke snakke med nogen, men jeg har et telefonnummer, jeg vil gerne vide, hvor jeg er registreret henne. Arbejde. Ja, du ved, vi har licensen, ikke? Jeg ved, I har licens. Jeg skal nok hjælpe jer så godt, jeg kan. Tak, Lis. Hvad er det så, jeg skal hjælpe med? Jeg råber i baggrunden. Jeg lukker døren ud. Hvorfor lukker du døren, så står jeg herude i kulden? Flyt nu der lidt, så jeg også kan være her. Kom nu væk. Undskyld, Lis. Jeg går og sætter mig i bilen. Jeg har det her nummer. Altså det, vi fik på blomsterhallen. Kan du give mig adressen på det? Og hvem det er registreret til? Lige et øjeblik. Der går noget tid, før Lis er tilbage. Det var ikke så let at finde. Du skylder mig en middag for den omgang. Ja, selvfølgelig. Blomsterhallen ligger inde i Søsvinge nummer 1. I hvad siger du, Søsvinge? Søsvinget 1. Det er en blomsterimport registreret til virksomheden Blomsterhallen APS. Ja, selvfølgelig. Men Lis, det er altid dig, der er bedst til det her, jo. Jeg har tre telefoner om. Har du tre mere? Altså, den kunne du godt have givet mig med det samme nu, når jeg var i arkivet. Det bliver altså snart en dyr middag. Ja, de her. Jeg læser mig om. Men det er Lille Louis, Kant og Besik. Og du vil vide adressen og hvem, der har registreret telefonen? Adresser og navne, der måtte være registreret til dem. Alt, hvad du har. Igen er Lis borte et stykke tid, før hun vender tilbage. Ingen af numrene tilhører private kunder. Er det? Ham, du kalder Kant, det er til slagtergården. Den ligger i Støderbyen, og telefonen er registreret til slagterne APS. Ja. Og nummeret til ham, Lille Louis, det er til frokostværshuset under uret. Ja, og i politiværshus. Det var pokkers. Ja. Og nummeret til ham, du kalder Besik, det er altså et udenrigsnummer. Ja. Det er til noget, der hedder Klædefabrikken Incognito i Asidur. Ja, okay. Okay, super. Du er en skat, Lis. Tusind tak for hjælpen. Husk, du skylder mig en middag. Ja. Du kan godt begynde at spare op til den. Hvornår er du fri? Lis griner og lægger på, og du træder af dig ud i den kolde, hvide verden udenfor. Fysik af. Nej. Jeg sidder i bilen og varmer. Så snart Dupont åbner døren, fyldes bilen med iskold luft, og sneen fyrer ind. Hey, ved du hvad? Jeg har fundet ud af, hvor det der telefonnummer er. Så luk døren og stig dig ind og fortæl mig det i stedet for. Og sætter mig ind. Da. Okay. Søsvinge nummer 1. En eller anden blomsterimportfirma. Det lugter så meget af snyd, humbug og... At det er smuglervarer. Ja, det er det da i hvert fald. Det betyder jo så, at vi ved, at her Pavillon holder til dernede. Ja. Han må jo fysisk være på blomsterhallen. Ja, ja. Det, det må han jo være ofte, siden at det er der, hans telefon bliver stillet ned. Ja, ja. Det tror jeg også. Okay. Det der Søsving, er det der, hvor... Var det ikke dernede i Combat'en lå? Det kan ikke nede i Søsvinget også. Lad os køre ned og se. Bare lige kigge. Vi drifter dernede. Der kunne godt være nogle lidt tvivlsomme typer dernede. Tror du det? Undskyld. Ja, det tror jeg. Så starter du bilen og drejer ud på gaden, men fyret er isglat, og bilen begynder at glide. Snille sø. Ah, 15. Skal du hjælpe? Det hjælper mig selv. Du fokuserer på trafikken og kan ikke rigtig føre en samtale. Ah, det er fedt. Så kan jeg bare sige en masse. Du kan ikke svare. Sig du stille. Jeg siger jo ikke en lyd. I kører fra Torvegade ned til Kultorvet og drejer af mod havnemuren, hvor de tre høje luksusejendomme med penthouse-lejlighederne ligger. Ja, og nummer 9? Den første ejendom er nummer 5. Den anden er nummer 7, og den sidste er nummer 9. De har trappeopgang, men de er også udstyret med udenvendige elevatorer. Hold lige ind. Jeg holder lige. Jeg hopper lige.
Prøv lige at kigge på navnskilt. Du træsker gennem sneen og den stride blæst over gaden til nummer 9. Her studerer du navneskiltene og finder Susan og Michael Pavillon Billard øverst på 5. etage. Det er koldt. Du skutter dig og vender tilbage til bilen. Skal vi ringe på, eller er det for tidligt? Jamen, altså, det er jo midt på dagen. Okay, prøv lige at høre. Han lever en eller anden form for dobbeltliv. Ja. Det er jo ret tydeligt. Spørgsmålet er, om vi skal afsløre, at vi ved det allerede, og hende der, der bor deroppe, hun ved det måske ikke. Der er sgu da ikke nogen, der ved det, mand. Nej. Prøv at høre en gang. Ham der, han er en rigtig fucking køler, ikke? Ja, han er. Altså, han er en ordentlig slagsbror som ung, ja. Ikke? Og han har, prøv lige at se de venner, han har. Lille Louis og ham kan der. Ham kan. Han har en, en bandit af ja. Rang, ikke? Altså, han har ikke ham den sidste der, ikke? Så har de fundet en eller anden scam, hvor de kalder sig selv for børsmægler eller et eller andet pind. Ja. Den der uge, han er i sit duer. Der er han der. Der er han her. Ja, ja. Altså, det er lige helt med på. Altså, ja, ja. Selvfølgelig han det. De er de smuglere, et eller andet. De er kriminelle. Ja, og godt. Nå, okay, det vil så sige så, at paragraf 7 i den her kontrakt slår til nu. Jeg sætter dit hak. Det vil sige, at vi skal ekstra betale. Nemlig. Men det, der er lidt spørgsmålet, det er, skal vi... Jeg synes ikke, vi skal gå derop nu. Jeg synes simpelthen, det er bekendt kulør alt for tid. Jamen, det var også det, jeg mente. Nå, men altså, du kan jo også udgive dig for at være et bud af en eller anden slags eller sådan noget. Som vil vide, om herren er hjemme. Ja, kom med et eller andet. Få på svind. Bare for at... Men hun har talt med ham. Eller med nogen. Det er ikke du kan også bare sige, at du kommer med, det hedder ikke petroleum eller noget. Det tænker jeg, du ville være god til. Hende der bor deroppe i havnemuren. Ja. Hun ser ikke sin mand så ofte. Og han er der kun en uge om måneden. Det er jo godt, at han er der i løbet af dagen. Det kan godt være. Men han er der kun en hel uge om måneden. Så resten af tiden må han have en historie om, hvor han ellers er. Nej, han kan jo sagtens være der i løbet af arbejdsdagen. Ja, men ikke om aftenen. Det er jo godt nok mærkeligt. Nej, nej. Og han er der ikke om natten. Han, han kan jo have en historie om, at han laver natarbejde. Det kan han selvfølgelig. Der er mange ud. Jeg tror ikke, vi kan regne med, at han kun er her endnu. Hvis vi skal henvende os til hende, så er det ikke for at tale med hende. Så er det for at få hende til at fortælle os, hvor hendes mand er, hvad hendes mand laver. Ja. Det er det, der er interessant for os. Vi er ret sikre på, at han ikke er hjemme lige nu. Han har ind til hende. Vi må gå ud fra, at han ikke er hjemme, siden at der har været en telefonsamtale. Så hvis vi skal have noget interessant ud af hende, så skal vi jo finde ud af, hvor han er henne. Han er jo nok ikke der. Nej, men... Lad os køre ned til Søsvinger og se, hvad der er dernede. Ja, jeg synes, det er alt for lyst til at gå på lige nu. Godt. Lad os køre ned til Blomsterhallen. Okay. Søsvinget ligger for enden af havnemuren, lige forbi grusvejen på højre side, og på venstre side havneområdet Grushaven, hvor også stangen ligger. Skråt over for combatten ligger den enorme lagerbygning, der er omgivet af et højt blikhegn og strækker sig helt ned til vandet. De store blikporte er lukket, og foran den står tre kvinder og en mand med Mauerfrags maskinpistoler og holder vagt. De bevogter alle de der blomster. Hvad står der? Står der nede op over døren, eller? Hen over blikporten troner et gammelt skilt, hvor der med afbladet slidte bogstaver står blomsterhandel. Det er helt sikkert blomsterbutik, det derinde. Helt sikkert. Selvfølgelig er det det. Skal vi køre op og spørge, om de har nogle blomster, vi kan købe? Idiot. Vi skal nok passe lidt på, det er gangster, ikke? Ja, det der er jo ingen tvivl om. Jeg kører langsomt forbi, og så drejer jeg ind i gården til højre, ind til kombatten. I drejer ind på kombattens parkeringsplads, hvor sneen ligger tykt og urørt, og gør det vanskeligt at køre frem. Jeg kører hen og parkerer ved siden af Henrik Højersvings garage. Du fortsætter gennem parkeringspladsen og drejer til højre rundt om kombattens hovedbygning om til de gamle garager i baggrunden. Ja. Garagerne ligger i mørke for hovedbygningens skygge, og det er tydeligt at se, at der er lys hos Henrik Højersving. Jeg kigger lige, har en flaske brudt åbner lige. Der ligger en rundgårds whisky og en billig rom fra Estoval i handskerum. Så tager jeg en flaske brudt. Ja. Du ved godt, at Henrik godt kan lide en lille en. Ikke? Kom nu. Det er utroligt, nej, mand. Hvad er det, der er utroligt, at jeg godt kan lide at bestikke vores kilder med lidt sprut? Ja, altid sprut. Men det er måske bedre, end du drikker det selv, så det er fint. Let's go. Kom. Jeg forstår ikke problemet. Jeg træder ud i sneen, kulden og blæsten og tramper gennem snedriverne hen til Henrys garagedør. I banker på og kan med det samme høre en skramling på den anden side. Øjeblik, lyder Henry Højersvings rustende stemme. Kort efter åbner han døren. Han har en alt for stor strikhue på, et stort, uldent halstørklæde og en fyldig sweater, så man kun lige kan ane hans ansigt mellem striktøjet. Hej Henrik. Hej Henrik. Det er jo detektiverne, de bonger lidt fedt. Må vi komme ind? Kom dog ind. Jeg ser, I er varme med, griner han. Ja, lad os skynde os indenfor og lukke der. Indenfor sætter jeg ved den bullerende petroleum så. Alt stinker af petroleum. Nå, der er dejligt varmt. De gamle knogler værker i kulden. Ja, selvfølgelig. Ja. Men de der, de vil varme bedre.
siger han og peger på sprutflaskerne. Det er nemlig rigtigt. Det var godt at se dig tidligere i dag. Ja. Det er lang tid siden. Nå, de her detektiver. I er kommet for at snuse, ikke sandt? Ja. Nu skal der snuses. Er det noget med combatten at gøre? Nej, det har ikke noget med combatten at gøre. Uden for lågen og til venstre der, ikke? Der er den der blomsterimport, eller hvad pokker? Blomsterhallen? Der skal I sgu passe på, drenge. De henter blomster fra hele Valhall, fordeler dem ud til blomsterhandlerne her i byen, hvis I forstår. Altså, der stod fire bevæbnede vagter med marvefarvest udenfor. Naturligvis. Det er knaldulovligt. Men hvis du blander dig i deres affære, så gør de dig kold for et godt ord. Ja, det tror jeg også. Ja, men er der ikke nogen rygter om, hvad fanden de laver? For fanden, de på. De håndterer blomster. Den slags blomster, mænd køber til sig selv og ikke fortæller om til konen. Så det er ikke den slags naboer, der lige kommer og låner et pund kaffe? Det kan man roligt sige. Det er et lukket sted, og de holder sig for sig selv. Okay. Ingen siger, hvem eller hvad, der kommer ud og ind. Leveringerne ankommer fra floden og køres ud i byen med varevogne gennem porten. Har de en havn også? Det kan du tro. Komplekset strækker sig helt ned til floden, hvor godsbrammene lagde til i gamle dage. Stedet er faktisk en gammel blomsterhal. Skiltet er fra dengang. Ja. Men hvor lang tid siden er det, de kom? Der er blevet handlet med ulovlige blomster derovre i snart halvandet år, tror jeg. Halvandet år? Der har vist været nogle heftige stridigheder med fedtefaget, og der har vist været koporlige kampe med slagterne fra Slagtergård. Ja. Jeg ved, en del af blomsterhallernes vagter holder til i Corpus Hule. Corpus Hule? Kender vi det? Kultur 16. Nej. Dobbelt 6. Ja, det tror jeg da nok, jeg gør. Det er dernede i Støderbyen. Det er lige den, jeg taler om. Det er sådan lidt skummet sted, ikke det? Skubbel kan ikke gøre det. Det er et sted, man skal holde sig fra. Hvad er det for nogle folk, der er dernede? Her serverer man for voldtægtsforbrydere og lystmordere. Ja, de sidder bare og venter på at få en hyre. De tager alle slags opgaver. Uanset hvor modbydeligt og beskidt det er. Det er i alt tilfælde, hvad man siger. Det er alle de hyggelige drenge, der hænger ud dernede. Ja, det er jo ikke et sted, man lige går ind og spørger. Det er ikke et sted for folk som os. Vi er altså nogle kedelige hyre. Ja, der slipper du nok ikke afsted med en af... Også som vores. Hjemmebrænd. Nej. Jeg tror heller ikke, det hjælper så meget at vifte med... Jeg tror ikke, vi skal gå derind. Nej, der tror jeg, vi skal holde dem meget langt nede i lommerne, du. Det eneste, der hjælper at vifte med dernede, det er en magerfaust eller 1000 Weimark, som man smider i grams, inden man bliver slået ihjel. Det er nogle slemme folk. Pas nu på, hvad I blander jer ind i. Hvis det er Corpus Hule, der er involveret i sådan noget, så fy fuck det. Altså, det blander vi os ikke i. Ja, klart. Det forstår jeg sgu godt. Det skal vi nok heller ikke noget med. Vel, Anton? Nej. Nå. Jamen, tak skal du have, Henrik. Tak for skænken. Ja, selvfølgelig. Vi ses, du. Vent lige. Så skal jeg lukke jer ud. Dørlukningssystemet er sådan lidt hjemmelavet. Bare behold resten. Det var pænt, det er. Ha' nu en god dag. Det havde jeg vist også tænkt sig. Så træder I alle ud i sneen og blæst. Det bliver, hvorfor er det hele tiden så koldt? Fordi det vinder bare. Altså, som jeg ser det lige nu, så har vi nogle forskellige muligheder. Vi kan prøve at opsøge hans anden kone, eller også lille Louis burde være til at finde. Kan burde også være til at finde nede i Slagtergården. Skal vi gøre det? Ja, lad os det. Ja. Og så når vi alligevel kører forbi, så lad os lige kigge om Karlvejlen holder ud. Ja. Vi kører ud fra Combatens parkeringsplads, ud på pladsen foran blomsterhallen, netop så porten til blomsterhallen åbner sig. Kør langsomt. Ja, kør langsomt. I det øjeblik drøner en stor varevogn ud fra blomsterhallen, drejer skarpt til venstre, derpå til højre og ned ad Smallegade. Følg efter. Ja, jeg følger efter. Kig lige ind i loven. Hvis jeg kan nå at få mit kamera op, så gør lige det. Du trækker kameraet frem og knipser lys. Sanse 18. 21. Og det er med kameralinsens forstørrelseseffekt, du konstaterer, at varevognen er fuld af magerfarvs bevæbnede, voldsparate kriminelle. Hold da op. Seks mand. Bevæbnet til tænderne. Plus de fire udenfor. Et stykke ned ad Smallegade drejer de skarpt til højre ved Tryllebutikken og ned ad skarpen. De holder hornet i bund, presser gadens trafikanter og benytter også fortoget for at holde farten op. Hold da kæft, han kører rådden ham der. Næsten værre end dig. Jeg prøver at følge efter, uden at være alt for ung. Det er vanskeligt at følge efter. Farten får jeres lille bil til at glide hen over det glatte føre, mens den tunge varevogn ligger godt i sving. Snille 17. Fokuser lige. Du kører bilen stabilt og holder afstand til varevognen, da den drejer til venstre og ind i Støderbyen, hvor slidte bygninger huser den fattigste befolkning i bydelen. Jeg gætter på Slagtergården. Ja. Det var ikke længe, før I kommer frem til en gammel fabrik, omgivet af en afskallet hvid sten. Hen over indgangsporten står der med slungne bogstaver. Slagtergården. Bingo. I det øjeblik, I kommer ind på den lille plads foran porten,
lyder der salver af skud fra maskinpistoler oppe fra muren. I det øjeblik springer folkene ud af varevognen, nu hætteglædte, og besvarer inden fra muren. Okay. Tag billeder. Ja, tag billeder, og så hold bilen væk. Ja, bremser. Varevognen sætter yderligere farten op, og brager ind gennem porten til slagtergården med de hætteglædte lige helt. Hvad fanden sker der? Tag flere billeder, for. Ja, tag billeder. Jamen, det er jo gangster. Ja, det er det da. Skal vi prøve at gå det tættere på? Ja, kopper. Ja, hoppe ud. Så sniger vi os tættere på. Skuddene larmer og runger inden for slagtergården. Det forlader bilen, og diskret vandrer tættere på gennem stikkeskud. Ude på det lille tog foran slagtergården bemærker I, der stadig sidder vagter på mur. Pas på. De fleste af dem skyder ind mod gården, men en af dem holder tydeligvis øje med pladsen. Pas på de der to. Snille ned. Nej. I er de eneste på pladsen, og vagten får øje på jer med det samme. Gå som om, at du ikke har noget ærne. I fortsætter med nerverne ude på tøjet, og lader som om, I bare er tilfældige forbipasserende. Vi går ikke over på den anden side, var. Nej, men vi skal måske ikke tage billeder. Vi prøver også at se bange ud. Ja. Karisma 20. 17 og en lille fokus. To små fokus. I samme øjeblik kommer varevognen drønende ud fra slagtergården med smadrede ruder og hullede sider. Den viner for dækkene, da den svinger til højre for at komme bort i en fart. Det ser ud, som om de har fået noget med ud. Det ser ud, som om de er på vildfod. Og lige hælde på den kommer en række slagter i hvide slagterkitler springende ud med maskinpistoler og skyder efter varevognen. Når vi trækker sådan lige lidt ind i en opgang eller et eller andet, sådan en trappeopgang. I finder den nærmeste trappeopgang og kommer i ly. Og gennem ruden i døren kan I se varevognen forsvinde mellem støderbyens skæve huse. Slagterne standser deres skyderi og vender tilbage til slagtergården. Det er mislykkedes, det de prøvede at gøre, og så er det flygtet. Modstanden var lidt større end bevagtet. Ja, hvor jeg finder lige mit søgeudstyr, så tager jeg lige en kigger der. Er der nogen, der svarer til beskrivelsen af kant? Han er jo meget tydelig. Sådan sagde han. Den vivlende sne gør det svært for dig at se noget. Ja, prøv lige at kigge med her. Jeg betaler en fokus. Ja. Der er godt og vel 20 folk i slagterkitler med maskinpistoler, der lige nu er i gang med at rydde gården og reparere porten. Og pludselig ser du den høje, bredskuldrede mand med det firkantede hoved. Han er skaldet og tydeligvis rakker, for ørerne sidder som små vinger og stritter på begge sider af hans hoved. Fy, hvor er han grim. Der er ingen tvivl, det er ham. Ej, men hvad fanden er han for en landskab? Fy for saten. Han står ved døren til slagteriet og kommanderer rundt med nogle slagtergællinger. Okay, han er en boss. Det er jo en eller anden. Ja, han er en boss. Ja, han er en. Hvad går det her ud på? Det ligner gangsteropgør. Jamen, hvad fanden er det? Er det så Michaels bande, der lige har angrebet? Det er jo sagt, men det er hvis. Det ser sgu da sådan ud, mand. Ja, det ser sådan ud. Shit, mand. Hvad laver de derinde? Hvad er det, de dragter på? Jeg tror, jeg laver sådan en harkund, eller måske en delerum. Altså, delerum blev lavet af solskidsbæreriet, ikke? Lad os lige gå tilbage til bilen og prøve at finde ud af, hvad vi gør herfra. Ja. Anton, vi ser til at finde den her mand. Det klareste spor, vi har lige nu, det er, han har talt med sin anden kone her til morgen. Vi er ikke sat til at optravle en eller anden gangsterband. Det ved jeg. Hold op. Det er vi heller i gang med, vel? Altså, i virkeligheden begynder vi at rode en masse ting. Altså, vi skal kun finde ham her manden. Nu begynder vi at... Det kan være, der er en chance for, at lille Louis er på noget ud. Og hvis han er der, hvad så? Skal vi tale med ham? Det kan jo være, han kan fortælle os, hvad fanden, at Michael i virkeligheden er. Altså, okay. Det er en stor gangsterboss. Ja, men lille Louis er måske nok det rigtige spor, fordi jeg tror ikke, lille Louis er direkte indblandet i blomsterhandlet. Nej, han er en skaffer. Han kender alle. Han er en sladehang. Politiet bromskud da også, ellers vil han ikke sidde under uret. Spørgsmålet om, vi skal lige svinge forbi ned hos Ine, biomaten. Det vil være en skide god idé. Og ved du hvad? Ham der er radiokurt, ikke? Ja. Han ringede for et stykke tid siden og sagde, at varerne var klar. Han har fået skaffet en fuldspektrum radio. Hvad vil det sige? Men altså, så kan vi tage politiets frekvenser. Og alle radiofrekvenser. Okay. Det er skide smart. Ja, men hvad skal han have for sådan en dyr? Jamen, det skal han jo bare have en 100 for. 100? Ja, ja. For en radio. Ja, så vi kan lytte med på, hvad politiet er. Jamen, det skal vi have. Det er på budgettet. På budgettet? Men du betaler 50, jeg betaler 50. Og så kører vi. 50? Ja, men vi skal bruge den. Til hvad? Til at lytte på det, man gør med en radio. Ikke? Men Anton, 50? Ja. Det er mange penge. Det ved jeg sgu da godt. Altså, vi har knap råd til benzin. Altså, kom nu. I træder ind i den varme kælder, der lugter af medicin, røgelse og urter. Ine smiler og hilser, da I kommer ind. Hej Ine. Hej Ine. Hej drenge. Har I nu været i ballade igen? Igen af vejen. Tak. Hey, det var godt forstå. Altså. Jamen, jeg kan da godt se det smart. Jeg kan ikke holde den så længe. Jeg kan da godt se det smart. Så sender den kraftigt, men sikkert de der
importfætter der, eller nogle andre beskidte kale, ikke? 50, siger du? 50. Jeg synes, knæ med det dyr. Bare kom med dem, ikke? Nej, nej. Vi tager ned sammen og snakker med jer. Selvfølgelig. Ja, ja. Men altså, du har jo ikke tålmodighed til at være sådan nogle steder, vel? Det tror jeg nok, jeg har for 50. Krav nu ind i biomaten med dig. Jeg har været i biomaten. Det er dig, der står fedt. Hvornår får du... Kan du ikke lige spørge Ine, hvornår de får nogle nye? Hvorfor skal jeg gøre det? Ja, fordi du er jo færdig. Nu er det min tur, ikke? Det kunne være, vi kunne slippe for at stå på tur her, ikke? Jo ofte I kommer her, des hurtigere får jeg råd til nye biomater. Råber Ine ud fra receptionen. Og jo hurtigere kunderne kommer igennem, jo flere kunder kan de have, Anton. Ja, og nu kæft, mand. Giv mig de 50 vejmark. Nej, jeg vil ikke. En halv time senere har I begge været i biomaten. Fint. Vi ses snart igen. Råber Ine efter jer, da I forlader butikken og vandrer tilbage til de hvide udvalg. Ja. Sneen falder så tungt, at jeres bil næsten er dækket af sne. I børster det værste af ruderne og sætter jer ind. Ja. Godt. Nu går vi lige ind og snakker med Lille Lue, ikke? Og så kan vi køre ned og købe den radio bagefter. Alright. Ja, ja, ja. Det ligger lige her ved grushallen. Er det ikke grus? Jo, grusvejen. Grusvejen. Ja, ja. Den ligger nede i kælderen, du ved. Ja, ja, ja. Jeg ved sgu da godt, hvor han bor. Altså, du har slet mig med dernede i gang. Okay. Trafikken er tæt og larmende i Vildersgade, og ude foran under uret holder to politibiler parkeret. I finder selv et plads at parkere ved fortovet noget længere nede ad gaden. Kom, lad os gå indenfor. Vi går. Under uret er et pænt værtshus med hvide duge på bordene og uddannet kælder bag baren. Her serveres kaffe, te, vand, vin, øl og spiritus, men har også en erfaren kok i køkkenet, der leverer klassisk baguette sandwich med skinke, ost, billet eller pølse, samt tynde krebs pandekager med fyld af ost og skinke. Til højre for jer sidder politifolk ved to frokostbord. Til venstre sidder velklædte forretningsfolk og morer sig. Og ved et enkeltstående bord, helt bagerst i venstre hjørne, sidder en lille mand i 50'erne, ikke højere end 160 cm, med stikkende øjne og kraftig sortfarvet hentehår over den skallede isse. Han sidder og nyder en stor cigar med en næsten tom fadøl foran sig. Er der andre ved hans bord? Han sidder alene. Kælderen bemærker jer, ser hen mod jer og nikker op. Er der fyldt med hende? Der sidder kun gæster ved halvdelen af bordene. Jeg nikker op til bartenderen og laver tre fingertrækket og så store fadøl håndtegn. Og så peger jeg ned på bordet, hvor at Lille Lud sidder. Kælderen nikker og skænker op i store funklede ølglas fra de sprudlende messingane. Lille Lue bemærker jeg med det samme, og hans stikkende øjne rettes imod jer som løbende for en gang. Undskyld, det er dig, der er Lille Lue, ikke? Den lille mand nikker uden at blinke. Jeg er Lille Lue. Hej, Lue. Goddag. Han nikker langsomt og tømmer det sidste af fadølen foran. Detektiverne er Lafitte og Dupont. Det er nemlig rigtigt. Det er helt rigtigt. Fra Dupont og Lafitte. Fra Lafitte og Dupont. Og vi tænkte, at vi lige kunne snakke lidt. Vi har lige bestilt lidt. Det ser ud som om, du godt kan drikke en mere. Lille Lue nikker. Så kom den dag alligevel, hvor jeg havde brug for Lille Lues talenter. Ja. Naturligvis. På det tidspunkt kommer kælderen over med. Tak skal du have. Fortæl mig, hvad I leder efter. Så skal jeg fortælle jer prisen. Udmærket. Vi leder efter en mand. Vel ikke en hvilken som helst mand. Herr Pavillon. Eller Herr Billard. En mand, der hedder Herr Pavillon Billard. Michael Pavillon Billard. Oprindeligt den lille snuskede bogfører, der pludselig blomstrede op for nogle år siden, kæmpede sig op i hierarkiet, og nu er blomsterhandels revisor. Han kan jeg godt fortælle jer. Hvad er betalingen? 20 vejmark for oplysningerne om Michel Pavillon Billard. Men bare rolig. Jeg er så sikker på mine informationer, at I ikke behøver at betale, før jeg har fortalt, hvad jeg ved. Okay. Og så er der lige et par ting. Du ved, blomster her. Slagtergård. Hvad går det? Lille Louis lader sit blik hvile på dig. Hans øjne bliver endnu mere stikkende, og du bemærker en række hurtige trækninger over hans venstre øjenbryn. Det var meget varme sager, du vil røre ved der. Kan I komme igen i morgen? Eller er det noget, I vil vide nu? Og så skal jeg lige foretage nogle opkald. Jo, det ville være fint. I er ikke ked af det? Han ser alvorligt på jer et øjeblik, før han hopper ned fra stolen og forsvinder ud til telefonboksen foran toiletten. Det var dyrt. Jeg tror, han er sin penge værd. Nu må vi se. Ja. Politibetjentene griner ved deres fokusbrug. Forretningsfolkene har rejst sig og tager deres overtøj på, mens den typiske af dem betaler regningen måske. De når knap at komme udenfor, før et nyt og større selskab ankommer og skaber en del virvar, indtil de har fundet sted siden. Nu synes I, der er gået lang tid. Lille Louis vender ikke tilbage. Først. Så skulle jeg ikke have sagt det. Nej, det skulle du ikke. Okay. Bare spurgte en pavillon. Ja. Nu har han travlt med at rende rundt og fortælle, at Lafitte og Dupont de leder efter noget, der har med slagtergården og blomsterhandel at gøre, og pavillon
Ah, rend mig røven. Nå, han var ikke til at stole på. Ej, hvorfor skulle jeg nævne det? Altså, det er fordi, jeg nævnte de to ting. Er vi ikke enige om det? Det tror jeg. Det kan jo også være, at der er noget mere med en pavillon, men jeg tror bare, det er... Ja. Nå. Vi kan køre ned til politiet og se, om vi kan finde nogle sager på pavillon. Skal vi ikke lige hente den rand? Jo. Bilens hjul snurrer i den glatte sne, før den får fat i vejbelægningen og endelig får i bilen ud på gaden i den tætte snetrafik. Jeg kigger lige, om der er nogen, der følger efter os. Sanse, 19. Ja, men jeg har da også lige været biomanen, så jeg taler der bare. Sådan. Du holder godt øje med bilerne i bakspejlet, og der går ikke længe før, du kan konstatere, at I bliver forfulgt af en mørkegrøn pivopolis. Kunne vi ikke, hvorfor de er fulgt efter os på den måde? Det kan selvfølgelig også være den anden bil, der så har taget over. Det er jo ikke på grusvejen. Det er så ret kort. Den følger jeg et godt stykke. Men så drejer den pludselig af og forsvinder. Radio Kurts butik ligger i kælderen med brede vinduer med alverdens elektronisk. Da I åbner døren, mødes I af den velkendte lugt af olie, metal, sved og øl. Meget hjemligt. Brændt gummi. Mens butikklokkerne ringer ud, kan I se Radio Kurt komme ud fra baglokalen. Hej Kurt. De punker det fedt. Det var da skønt at se jer to. Har du penge med til mig, Dupont? Jeg har stadig lagt radioen til side til dig. Ja, der er. Du husker nok prisen. 100 Weimark. Kolde kontanter. Ja tak, griner Radiokurt og forsvinder i baglokalet. Vi bruger ikke varme kontanter her i butikken. Et øjeblik efter kommer han ud med fuldskala-radioen, der er bygget, så den kan bære som en kuffert. Ja, den ser rigtig fin ud. Den er i tip-top stand, og der er helt nye sortsalsbatterier i den. Det er en vaskeægte politiradio. Er de helt moderne? Jeg tror aldrig, jeg betaler så meget penge for noget som helst. 100 Weimark er mange penge. Vi ser nu lige her, hvad den kan, Lafitte. Okay, lad os se, hvad den kan. Radio Kurt tænder radioen og drejer lidt på frekvensindstilleren. Vogn 12, kom ind, skifter. Vogn 12 her, vi er ved Blomsterhallen, skifter. Der er en ny ordre fra Mads Nip. Vogn 111, 109, 197 og 91 spærer vejene på Slagtergården. Men de har brug for assistance. Få røven med jer og kom derned i en fart. Vogn 112 afslutter, vi er på vej, skifter. Radio Kurt ser på jer og smiler, før han igen drejer på frekvensindstilleren. Det er hovedcentralen. Skifter. Vogn 109 her. Helvede er brugt ud. Motorruderne er ankommet for at støtte slagterne. Vi er under angreb. Tre betjente er nede. Vi anmoder om assistance. Øjeblikkeligt. Hovedcentralen her. Vogn 112 er på vej. Vi omdirigerer alle politivogne til området til assistance. Skynd jer. Skynd jer for helvede. Vi bliver meget nede. Hovedcentralen her. Træk jer i sikkerhed. Undgå yderligere kontakt med de våbenførgrupper indtil assistancen er nået frem. Igen ser Radio Kurt på jer. Hans øjne stråler af selvtilfredshed. Så drejer han igen på knap. Vogn 68. Hovedcentralen her. Kom ind. Skifter. Vogn 68 her. Vi holder foran hovedindgangen til Skyggelig. Der er ingen aktivitet fra fedefaden. Vi hører vores kollegaer i kamp. Hvad fanden laver vi så her? Rolig. Vogn 68. Det er ordre på Mastiff. Bandekrigen står mellem fedefad og blomsterhandlen. Slagterne og motorhuderne er på fedefadets side. Og Mastiff vil høre om alle fedefars bevægelser. Forstået. Vogn 88 bliver på posten. Skifter. Der ser I, nu både radiokort og slukker radio. Det fås ikke bedre. Fedt, Kurt. Der har du bare set. Bemærkede I, at vi kunne høre både modtager og afsender? Jo. Det er førsteklasses politiradio, og derfor er 100 Weimark i virkeligheden ret billigt. Det er det, jeg siger. Ja, ja, okay. Jeg kan godt se, hvor jeg er smart. Kan man kalde politiet op for den her radio? Det kan man. Men der hører ingen mikrofon med, så den må I lige anskaffe først. Ja. Du var mere sådan teknisk spørg. Simon, jeg har ikke mikrofon, jeg selv kan rigtig. Lad nu være med at være fedtet. Radio Kurt vender sig, finder en mikrofon frem på hylden bag ham og lægger den på disken. Den her får I for 5 Weimark. I har lige betalt 100 for en radiodrenge, så betyder 5 Weimark jo ikke noget, vel? Og så støtter I også Radio Kurt. Det er dobbelt op på alle fordele. Betal nu bare manden, ikke? Værsgo, Kurt. Sådan skal det lyde de på. Han åbner tasken og sender mikrofonen til, så den kan bære sammen med radioen. Vær så god. Så får vi nu også rigtig vinterindpakke, hva'? Med sløjfer det hele. Radio Kurt griner, men skifter så pludselig tonefald og bliver alvorlig. Det er min pligt at oplyse de her detektiver, at det er ulovligt og forbundet med straf at aflytte politiets frekvenser. Nå. Hvis politiet finder jer med den radio, vil de konfiskere den omgående. Er det rigtigt? Jamen, så kan vi ikke. Gnækker Radio Kurt. Ha' en god dag. I lige måde, Kurt. Ses. Så træder jeg der ud i den hvide verden, hvor sneen, blæsten og kulden rammer jer som et slag i ansigtet. Ej, hvor er det koldt. Fysik 15, eller mist en helbred? Ja. Ja, jeg mister en helbred. Jeg bærer min nye kæreste eje forsigtigt hen til bilen. Fortoget er glat, så I bevæger jer forsigtigt frem mod bilen, der står lidt længere ned ad gaden. Sanse 18. Sanse 17. Er I godt
nok irriterende. Jeg betaler en helbred og fokuserer den op. Da I kommer hen til bilen, bemærker du lidt fodspor i sneen, der afslører, at nogen har været og rodet med jeres bil. Okay. Der er en, der har været hen og kigget i vores bil. Ja. Det er gangster, det her. Kan du holde den linje? Ja. Så der, hvor fodbordet stopper, stiller jeg ham i de samme fodspor. Du står og binder snørebånd. Og så prøver jeg så naturligt som overhovedet muligt at række ind under bilen. Jeg leder selvfølgelig efter, om der er en bombe, men i særdeleshed efter, om der er en sporingsdims. Du rækker radioen til Lafitte og betragter bilen et øjeblik. Så føler du dig frem med hånden ind under bilen. Den er kold, beskidt og våd af sort snit. Sanse 5. 16. Fokuser. Du undersøger undersiden af bilen grundigt, men der er ikke noget, der er sat fast under den. Da du kigger op igen, får du til gengæld øje på to små ridser ved låsen på bilens højre fordør. Så er en, der har dirket den op. Mm. Jamen, så må vi undersøge bilen. Okay. Så gå hen og åbne en af de andre døre. Ja, åbne bagsædedør. Du vader gennem snedrivene ved vejkanten og trækker ekstra hårdt i bagdøren for at fejse snedriven bort foran. Og jeg åbner den meget, meget langsomt for at se, om der er nogen snore, der er bundet fast til døren, der kan udløse en bombe eller noget tilsvar. Du åbner bildøren og kigger undersøgende ind i bilen. Sanse 5. Jeg skal se, om det bliver til sanse. Jeg tror lige, jeg hjælper min ven med at sende det. Ja, kan du se noget? Sådan, ja. 5. Det ser ikke umiddelbart ud, som om nogen har rigget noget til. Jeg kan ikke se noget. Der er ingen synlige ledninger eller tikkende lyde fra en tidsindstilling. Det kan godt bare være noget rodebimor. Så kigger jeg ned om forsæden. Så kravler du ind på bagsædet, læner dig ind over forsæderne og ser ind ved fodpladserne under handskerummet rettet. Og der, mellem speederen og bremsen, ligger en byt pakket med 6 gitylstænger spændt fast. Hold nu kæft. Har en timer på? Nej. Det er en fjernudløser. Ud! Løb! Vi løber! I samme øjeblik begynder den at bippe. I vender jer om og springer alt, hvad I kan, bort fra bilen. Fysik sø. Jeg betaler. I det øjeblik eksploderer bilen med et øredøvende brag, der runger mange gader borte. Og trykket vælter jer ned på fortoget, hvor I glider hen ad isen og får sne ind alle vegne, mens højlytte råb lyder fra de nærmeste tilskuere. Hvad fanden var det? Det var en bombe. Det var en fjernstyret bombe. Den lå under speederen. Hvad fanden sker der? For helvede, Gitt. Hvad fanden gør det? Jeg ved det ikke. Jeg prøver min radio. Den fik du med ud. Snart vrimler det med mennesker, der samler sig på respektfuld afstand fra den brændende bil, og i det fjerne kan man høre en brandbil. Ingen bemærker jer, for I står helt nede ved husets andet hjørne og ømmer jeres lemmer. Er min radio okay? Radioen har Lafitte stadig i hånden. Den er uskadt. Selv radiokurt kommer op fra sin kælder og ser sig omkring. Han opdager jer hurtigt og går ned imod jer. Hvad i alverden skete der? Udbryder han, der når frem til jer. Det var vores bil, der sprang i luften. Og nu kommer politiet med. Det er jeres bil, der sprang i luften. Ja. Det er da kun helt voldsparate kriminelle, der springer biler i luften på offentlig gade. Hvad har I dog rodet jer ud i? Jeg ved ikke. Dupont. Ja. Kan du ikke lige passe på den her for mig et øjeblik? Radio Kurt ser undrende på dig. Hvorfor? Fordi jeg kan ikke snakke med politiet med nogen arm, vel? Radio Kurt lyser op i forståelse. Ah, på delen. Nej, naturligvis ikke. Kom her med den. Jeg skal nok holde den. Men lå mig af hente den ved første lejlighed. Der går en del tid, før urolighederne, der opstod på grund af bilbomben, falder ned. Snart ankommer de røde hjelme, der slukker branden, mens to betjente forsøger at få folk videre ned ad gaden. Snevejret bliver voldsommere, men stormen har lagt sig lidt. Først efter branden er slukket, og de røde hjelme er kørt bort, kan I komme i forbindelse med betjenten. Det fylder de på, siger betjenten alvorligt. Hej. Ja, goddag. Vi genkendte nok jeres bil. Ja. Er I ude på en sag? Ja, det er det. Hvis I vil anmelde det, så må I gå på stationen. Det ved jeg sgu ikke. Hvad skal vi anmelde? Nogen har sprunget vores bil i luften. Det er vel det, som er at anmelde, svarer betjenten. Jeg er ikke sikker på, at I kan finde dem. Selvfølgelig kan vi finde dem. Vi ved, hvem de er. Det ved jeg også godt. Den type bomber er klassisk for Blomsterhal. Men hvad skal vi gøre? Du skal ikke regne med, at vi kan bevise, det var dem. Vi kan i hvert fald ikke gøre noget ved det. Hvis jeg har forsikring på bilen, kan det måske være, at de har behov for en politianmeldelse. Det har de nok. Ja, det har de nok. Vi skal anmelde bil. Men nu er vi heller ikke ved at se. Jo, vi har to dunk. Står derhjemme. Ja, men vi har ikke nogen bil at hælde på, hva'? Tak for hjælpen, dreng. Det var så lidt. Det var heldigt, at de ikke var i vognen. Held og lykke med det hele. Så fortsætter jeg forbi dem i retning mod station 3, med snefnug og kulde fyle om jeres hoved. Det er faktisk ikke så meget det koldt lige nu. Det er mere det, de smadrer vores bil. Det er jeg fandme træt af. Møgsvig. Lille lus. I har stået så længe i kulden, at den har trængt sig ind på jer, og får jer til at ryste. Fysik 14, eller miste en held. Ja. Dumlines. Åh, kæft, det er koldt.
Da I åbner døren til station 3, møder I et firvej af betjente og kriminelle, der råber og skrubber til hinanden. Okay, Folkelig, du skal have en vis. Du skal ikke gå og blive forkølet også. Du må hellere tage to. Det hjælper. Ej, tak. Ej, jeg håber ikke, det smitter det der. Smitter? Ja, det der snue, du har fået. Har man ikke det, eller er jeg glad? Nå, vi går op til skranken. I skranken står en yngre betjent, der tager imod jer. Han genkender jer tydeligvis. Det fitter de på. Ja, hun... Kommer I for at tale med Yvette? Ja, er hun kommet? Hun sidder faktisk deroppe. Det er hun. Hun sidder i møde. Så jeg kan ikke tale med hende lige nu. Vi skal lige lave en anmeldelse nu, vi er i gang. Ja, det kan jeg tænke mig. Ja. Her er papirene. Ja, tak. Tak, det rygtes hurtigt åbenbart. Det var mig, der besvarede radioen, da anmeldelsen kom ind. Vi kan godt anmelde, at der er nogle møgsvin, der har sprunget vores bil i luften. Ved I, hvem det er? Det er møgsvin nede fra Blomsterhallen. Han stivner et øjeblik og ser alvorligt på jer. Blomsterhallen, gentager han. Tror vi. Det er også lige meget. De forfølger ikke sagen. Vi skriver ned, at vi får fulgt fodsporene i sneen, ja. Og bla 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 bla, og samlet op og bilsporene ind. Sandsynligvis ved Blomsterhallen. Det var noget skidt, det her. Vil I have en kop kaffe, mens I venter? Ja, tak. Han nikker og henter varm kaffe fra maskinen i baglokalet. Tak, så venter bare på kontoret. Nej, Dupont. Kom. Hun har møde på sit kontor. Hvad vil hun møde med? En eller anden vigtig pose for hovedkontoret. Du kan godt vende op på gangen, kan vi ikke? Bliv nu bare hernede. Hun skal nok hente jer, når hun er færdig. Er så meget larm. Vi har det bare bedst, når jeg kan holde øje med jer, griner betjenten. Hvorfor? Tror du, vi er sådan nogle snusaner? Det er lige det, jeg er bange for. Ej, det er ærligt. I er jo næsten private politibetjent. Det er også derfor, du har kan trykke stol på os. I gør mig arbejdsløs. Nå, okay. Vi skal nok opføre os ordentligt. Vi sætter os over. Fem lagt, så vi sidder her, eller hvad? Det her, det er noget skidt. Hvad er det? Altså sådan en lille åndssvag sag, og så udvikler den sig bare til sådan et gangsteropgør, hvor vi bliver blandet ind. Skriver den på som udgifter? Vi skriver i hvert fald faretillæg på. Så får I øje på Yvette. Hun kommer ned ad trappen sammen med en mand, der tydeligvis er en højtstillet politiofficer. Okay, vi skal gøre os lige lidt usynlige. Hun følger ham hele vejen til døren. Hun virker underdagen, men også beregnende slæsk. Kan vi se, hvor mange stjerner han har på skulderen, eller er han i civil? Da de passerer jer, genkender I manden som politimesteren. Hold da kæft. De stopper op i døren og giver hinanden hånden, før politimesteren forlader stationen. Vi rejser os op, og så står vi og stor smiler lige bagved. Ja, Yvette standser op, da hun ser jer. Hun ser vred ud. Hold nu op med det der. Hæft, vi siger ikke et ord. Hej Yvette, dejligt at se dig, ellers. Sig mig en gang, hvad i alverden er det, I går rundt og laver? Jeg så lige et rapport om, at jeres bil var sprunget i luften. Ja, så går vi jo ikke og springer vores egen bil i luften. Eller? Hun sukker dybt. Hvad ved I? Går det godt? Hun stiger vredt et øjeblik på dig, Dupont, men så puster hun ud og prøver at smile. Det går. Ja, undskyld, men I kommer altså virkelig på et dårligt tidspunkt. Skal vi lige gå op på kontoret? Ja, tak. Okay, vi kunne ikke undgå at se, at du havde et fint besøg. Det lød til, at det ikke var den bedste... Det er okay, Lefit. Jeg er bare ikke på bølgelængde med chefen. Nå, okay, er det bare det? Hvad mener du med bare det? Er det bare fordi, der kommer en chef, eller? Ja, det kan du sagtens sige. Du har jo ingen chef. Det har jeg da. Mener du Dupont? Ja, Dupont. Ja, jeg tror i hvert fald, han er min chef. Det er derfor, vi hedder Dupont, Lefit. Eller Lefit og Dupont. I kommer frem til hendes kontor, og hun viser jer indenfor. Nå, Lefit. Jeg kan da godt regne ud, I er ude på en eller anden opgave, og nu har I rodet jer ud i noget skidt. Ja, det skal jeg love for. Og nu står I uden bil. Ja, det... I plejer da at være for kloge til at blande ind i den slags. Hvad roder I rundt med blomsterhandlen for? Vi leder efter en mand, der hedder Pavillon, og han er blandet ind i alt muligt snavs, det er vi sikre på, og han lever et dobbeltliv. Har I noget på ham? Prøv en gang. Det er simpelthen den sødeste lille kone, der bor over i borgerkvarteret. Der ikke aner en kæft om, at hendes mand... Hun tror, at hendes mand er børsmaler. Han er forsvundet. Men det viser sig jo fandme, at han er... Han er en mafia, en gangsterfyr, eller... Et dobbeltliv. Han har fandme to familier. Billard måske. Kender du det? Mikkel Pavillon Billard. Hvad? Han var bare en lille fisk, indtil han blev revisor for Blomsterhallen. Men for nogle uger siden skete der noget internt i Blomsterhallens ledelse. Vi er ikke helt klar over, hvad det gik ud på. Men efter et skænderi mellem den gamle chef Münster og Pavillon, er Münster på mystisk vis forsvundet, og bestyrelsen er udpeget en ny leder. Ja, vi ved faktisk ikke, hvem det er. Men nu skal du høre en gang, ikke? Altså, vi fik fat i ham. Lille Louis. Lille Louis. Ham nede under uret? Ja. Ja. Så gik vi ned. Vi skulle egentlig bare spørge om Pavillon, ikke? Det kunne være, han det virker faktisk, som om det er hans bekendte. Så var jeg måske lige lidt ivrig, fordi nu havde vi jo set det der med Blomsterhallen og Slagtergården. Og så spurgte jeg egentlig bare, om han vidste, hvem de var. Spurgte du ind til angrebet på Slagtergården? Ja. Og så skal du se den lille lus få hælene på nakken. Ja, så stak han vel af. Han stak af, han ikke tilbage. Og ved du hvad så? Det var også meget risikabelt. Så da vi forlod sted, så blev vi fandme skygge. Og så da vi troede, vi var røst, at skyggen er, så var vi nede, skulle lige ned og have en ny radio, ikke? Nede hos Radiokur. Det er en gammel med kunne stykke, ikke? Og ved du hvad? Så da vi kom ud, så vi nogle fodspor, der førte hen til bilen. Og så, du ved, ikke? Så kigger man lige en ekstra gang. Og så lå der, hvor mange steder? 6 under speederen. Fjernstyret. Og det er snart, jeg fik hovedet ind i kupéen.
så sagde den bip, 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 og så havde vi ellers hælene på nakken. Det var heldigt, at de ikke kom noget til. Ja, det var det. Ja, det var rigtig heldigt. Jeg er glad for you, skat. Hvad fanden sker der, mand? Altså. Vi har åbenbart kommet til at spørge om noget forkert. Et øjeblik ser Yvette alvorligt på jer. Så slår hun opgivende ud med armene. Okay, jeg fylder det på. Det, jeg fortæller jer nu, har jeg aldrig sagt. Der har længe været strid mellem blomsterhandlen og fedtefadet, der er den største aftager af blomsterhandlens piger. Ja. Det havde ulmet længe, da blomsterhandlen pludselig skiftede leder og erklærede krig mod fedtefadet. Ja. I den forbindelse har Dunkeldistriktets kriminelle bander sluttet sig til de stridende parter. Ja. Slagterne og motorhovederne er på fedtefadets side, mens brølerne og kranierytterne er på blomsterhandlens side. Ved I, hvad de laver, hvad jeg siger? Det gør vi. Blomsterhandlen sælger piger. Ja. Slagterne står for størstedelen af distriktets ulovlige arenakampe, mens motorhovederne, brølerne og kranierytterne alle lever af narkohandel. Mest hemmelighedsfuld er naturligvis fedtefad, som ingen rigtig ved, hvad laver. Jeg ved ikke, hvad de laver. Vær nu ikke så vred, Dupont. Nej, undskyld. Det kom forkert ud. Vi kan jo ikke bare være rundt ind, hvor vi vil. Vi kan jo heller ikke bare storme blomsterhandlen, selvom vi ved, hvad der foregår derinde. Vi skal jo have noget bevisligt. Noget, der kan give dommermyndighederne grund til at bekymre sig. Altså, fire røversvin med gav går udenfor og sender ikke et signal. Eller... Hvis vi skulle undersøge alle steder, hvor der stod bevæbnede vagter, kunne vi ikke bestille andet. Nej, undskyld. I øvrigt er det ikke ulovligt at bevogte med våben. Tag lige roligt. Det er jo ikke Yvette, der har sprunget vores bil. Nej. Jeg har en dårlig dag, Yvette. Det er jeg ked af. Hør nu bare efter. Vi ved udmærket godt, at fedtefad er et sted for de laveste i de prostitueredes verden. Og vi ved, der cirkulerer meget, de laver med de kredse. På den måde er fedtefadet verdens centrum i det miljø. Både narko- og pigehandlerne er afhængige af det sted. Men tingene, de har også ændret sig fra fedtefar. Oprindeligt var ham pavillon i leder efter ansat på fedtefadet. Men han blev lukket over i blomsterhandlen i forbindelse med en eller anden intern strid. Nå, okay. Fedtefar blev rasende, kaldte ham forræder og udsendte en dusør på hans hoved. Okay. Hvornår skete det? Det er 7 uger siden nu. Jeg var rådet til at passe på, hvad I blandede ind i. Det er en beskidt krig, I har fingrene i. Ja, det er det da i hvert fald. Simon, I tror du sådan, vi har de der gangster på nakken? Det kan du være sikker på. Men bomben var kun et advarsel. Hvis I holder slotten fra dem... Så får vi lov at være i fred. Det der, det var en kraftig advarsel. Sådan plejer det at være. Kan det passe, at Kant er chef nede i slagtergården? Slagternes leder hedder Stefano. Kant med det firkantede hoved. Det er hans højre hånd. Og forresten, så tror jeg, at vi har taget nogle billeder, du gerne vil se. Billeder? Af hvad? Overfaldet nede i slagtergården. Fik I billeder af det? Ja. Er beskæftiget jeg ikke med det? Det kan du tro, vi gør. Vi tænkte, det kunne måske kunne være til gavn for dig. Kampen ved Kulhuse var tydeligvis arrangeret med det ene formål, at vi ikke opdagede en anden lille voldsaktion mod slagteriet. Vi har ingen idé om, hvad det gik ud på. Så billederne vil virkelig være en kærkommen kilde. Så kan I i hvert fald se, hvad der skete. Tak, venner. Det var en god gave på en dårlig dag. Faktisk talte jeg med politichefen. Jeg bad om tilladelse til at lede bekæmpelsen af bandekrigen. Var det det, du ikke fik, eller hvad? Endnu værre. Sagen er taget af politiets bord og overgivet til narkoafdelingen i efterretningstjenesten. Nå, jeg må også desværre gå nu. Jeg skal op til Mastiff og fortælle, hvad politimesteren sagde. Pas nu godt på jer selv. Nå, Anton. Hvad fanden gør vi? Nå, men tak for oplysningerne, Vette. Vi havde godt nok meget af det, havde vi regnet ud selv, men... Du har lyttet til LEF-podcasten Hvor er Pavillon, produceret af Levende Eventyr Fantasi. Vi er en lille virksomhed, der producerer gratis podcast, spil og historier, og derfor har vi brug for dig som sponsor på patreon.com. For kun 25 kr. Om måneden får du eksempelvis alle podcasts, så snart de er produceret, flere måneder før alle andre. Du kan få et overblik over alle vores produktioner på lefnet.dk.